Programmet præsenteres af Oddset. Daniel Olsen, først og fremmest, hvordan har stemningen været til træning oven på weekendens flotte sejr? Jo, men den har jo været rigtig god. Det er en sejr, som vi har længtes efter. Så det er klart, det har løsnet lidt på stemningen, der har været. Og der har været sådan en sidren i klubben, ikke? Fordi vi har manglet de point der, og så ovenpå en rigtig flot præstation. Nu sad jeg så udenfor og så det, men klart vores bedste præstation i år og fuldt fortjent sejr. Så det var fedt og dejligt for holdet. Og har I så fået lært nogle af de nye udenlandske spillere sejrsang? Ja, de har selvfølgelig lært den nu her, men det er ikke dem alle, som kunne synge helt med. Men vi skulle meget gerne have nogle flere sejre, så de kan den endnu bedre. Og I møder Hobro hold på fredag, som netop har sagt farvel til deres cheftræner, Jonas Dahl. Hvad forventer du der af kampen? Jo, men det bliver en lige så svær kamp, som det var sidst. Det var selvfølgelig en kamp, som vil huskes for mange andre ting. Men vi skal gå ind til kampen, som vi gjorde sidst, vi var der. Jeg synes, vi faktisk generelt spillede en rigtig fin kamp. Uheldig med at tabe til sidst på banen. Men jeg synes, at hvis vi leverer samme præstationer og har samme engagement, som vi havde mod Nordsjælland, så er jeg også sikker på, at vi får de 3 point. Og hvad er det, ja, netop, som du selv nævner, I skal tage med fra Nordsjælland-kampen, for at I får de 3 point? Jo, men der blev arbejdet rigtig hårdt over hele linjen. Det var både for angriberne og så ned efter, ikke? Og så var vi skarpe også, når vi fik chancerne. Og jeg synes også, at en Stefan kom ind og leverede et rigtig godt indtryk sammen med Alexander på kanterne. Og de to, hvis de spiller, som de gjorde mod Nordsjælland, så får Hobro det rigtig svært med at stoppe dem. Programmet blev præsenteret af Oddset.